Hvad er den rustne trompet? Og vi vil spørge folk. Og Katja, du kan bare ud og spørge. Nej, du kom bare ud og spørg. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Han ved det. Film ham. Han ved det. Film ham. Ej. Jo, vi spørger. Jeg spørger. Okay. Så gør det. Hvad er den rustne Ved du trompet? hvad den... Hvad? Den rustne trompet, ved du hvad det er? Nej. Ja. Du skal... Den næste. Ved du, hvad den rustne trompet er? Nej, det er det ikke. Nej, jamen, nå. Helt væk. Okay. Helt væk. Så står hun bare med sin lipgloss fed. Bum. Der kommer ikke flere. Jeg mener, den rustne trompet, det er, hvis man ligger i 69, og man ligger for nede, og fyren ligger ovenover en, og man kigger op, så er der jo pikken, og så er der røven, og så... Det må da være den rustne trompet, altså. Men vi kan godt spørge andre. Jeg mener bare, at det er... Tynd. Jeg spørger dem. Undskyld. Ved I, hvad den rustne trompet er? Den rustne trompet. Har vi fundet noget? Den rustne trompet, ja. Det er meget længe siden, jeg har hørt om det, men det ligger her et sted. Eller det er... Navnet siger mig svag morgen. Men du har hørt om det før? Det er som rundlæser. Ja, jamen, det er ikke det. Det er ikke det, nej. Sig mig et eller andet. For helt ærligt, nej. Okay. Nå, men tak for det i hvert fald. Tak for det. Men de havde en svag anelse om, hvad det var. De kunne godt huske. Det var længe siden, de havde prøvet den.